Bjerringbro Gymnasium er stedet, hvor høj faglighed møder stærkt sammenhold. Her er undervisning med ambitioner, arrangementer med kant og elever, der finder på initiativer både i og uden for undervisningen. På Bjerringbro Gymnasium, som alle på skolen kalder BG, er der bedre plads end på de fleste andre gymnasier. Med ca. 22 elever i hver klasse får hver enkelt elev de bedste muligheder for at nå langt. Skolens karaktergennemsnit har i en årrække ligget over landsgennemsnittet, og BG har passeret regeringens mål om en gennemførelsesprocent på 95. Faktisk er BG blandt regionens bedste uddannelsessteder til at sikre, at alle elever får deres eksamensbevis. Med en almen studentereksamen er alle døre åbne. På BG kan eleverne vælge mellem 11 forskellige studieretninger, der samlet giver adgang til alle videregående uddannelser i Danmark. Studieretningerne er inddelt i 4 hovedgrupper, så både de naturvidenskabelige, de samfundsinteresserede, de kreative og de sproglige elever kan bruge 3 år på det, der interesserer dem mest. Uanset hvilket af de 30 forskellige fag, der bliver undervist i, er det en engageret lærer, der står foran klassen. Undervisningen rækker ud over klasseværelset, når eleverne tager på studieture i ind- og udland, og hele skolen rejser sammen til Bruxelles. I hverdagen er det på fællesarealet, skolens 330 elever samles. Skolens kantine, café Madkassen sørger for ny energi i pauserne, og snakken går på tværs af klasser og årgange. På BG keder man sig aldrig, for arrangementer som musikfestival, fredagscaféer, fester og den traditionsrige sportsdag er spredt ud over skoleåret. Højdepunktet venter selvfølgelig sidste skoledag, hvor studenterhuen bliver det synlige bevis på, at 3 år med høj faglighed og stærkt sammenhold på BG er vel overstået.